Fredag, der får vi første sejr i forårssæsonen. Hvordan har du kunnet mærke det på spillertruppen? Jo, men altså, selvfølgelig er det rart at få noget med sig i det arbejde, man render og gør. Men stadigvæk en trup, der er fokuseret og godt ved, at dem skal vi have mange af. Der er også nogle modstandere, og et par kampe ryger vi ind i og møde hinanden alle sammen på kryds og tværs. Så det var jo sådan dejligt bekræftende, at vi vinder, men også at det på vores egen hjemmebane, synes jeg også var vigtigt for os. Får vi 6 mere af mod de direkte konkurrenter, så vi vil gerne have så mange sejre som muligt. Og derfor vil vi ikke lige få tikket den boks af, fordi det startede jo med 2 nederlag. Så godt humør, men også fokuseret og godt velvidende, hvad der skal lægges i for uge til uge. Og jeg mener stadigvæk, at træningsbanen gør os godt. Igen en god uge, hvor vi kan få trænet noget af det, vi gerne vil se mod Vejle, både defensivt og offensivt. Og i og med, at der måske bliver lidt mere defensivt arbejde, så har det også været lidt større vægt på den del af træningen. Tak for det, Michael. Så tak.